Hej og velkommen til Fit og Sund Brønshøj, Københavns nye sundhedshus. Den 3. januar 2022 åbner vi i sprit nye lokaler på Koppelvænget 74 i hjertet af Brønshøj. Hos Fit og Sund Brønshøj tilbyder vi en masse forskellige sundhedsydelser. Blandt andet så rykker Brønshøj Fysioterapi ind i lokalerne. Det er simpelthen landets bedste fysioterapi, og jeg er sikker på, at fysioterapeuterne kan hjælpe dig med netop de problemer, som du går og døjer med. Vi får også Danmarks fedeste idrætsklinik, hvor vi kan hjælpe atleter med behandling, genoptræning, testing og optimering. Men hvad er et sundhedshus uden et fitnesscenter, hvor man rent faktisk kan få trænet? Hos Fit og Sund Brønshøj får vi et super fedt træningscenter med topmoderne udstyr. Masser af instruktører, fysioterapeuter, der er klar til at hjælpe, så du kan træne sikkert, og så du ved, at den træning, du laver, rent faktisk virker. Vi har blandt andet et forløb, som vi kalder Motion for Livet. Det er 5 ugers gratis træning til dig, der er fyldt 55 år. Så har du muligheden for at komme til træning i 5 uger, møde andre i samme båd og se, om træningen overhovedet er noget for dig. Vi tilbyder naturligvis også personlig træning, for det er altså bare fedt at have sin helt egen private træner. Så er du sikker på, at træningen den bliver tilpasset lige netop dig, du bliver inspireret og du oplever glæden ved træning. Ja, og derudover så er der også diætist og coaching og alt muligt andet. Men mere vigtigt er faktisk den nærhed og det sammenhold, som du vil opleve i vores center. Vi ved, at det er meget nemmere at komme til træning, hvis man glæder sig til at komme hen i sit træningscenter. Og vi skal nok sørge for, at du kommer til at glæde dig til træningen hver gang. Vi glæder os super meget til at byde dig velkommen i Fit og Sund Brønshøj i januar 2022. Velkommen!